godt kan se mit ansigt, ikke også? Fordi jeg går ikke derop, jeg står her. Ja, kære alle sammen. 3. A og Jens og jeg, vi har knoklet, og vi har glædet os som sindssyge til at vise det her teaterstykke i aften. Vi har arbejdet på det her stykke i cirka 3 måneder. Vi har dog ikke kun lavet teater, altså. Det har jeg nok også mærket lidt til derhjemme. Men der er virkelig blevet knoklet, og folk de har virkelig givet, hvad de havde i sig, så meget som de overhovedet kunne. Så det er et kanon flot arbejde, I skal se her. Det er sådan, at alle de her børn, 25 børn, de har replikker alle sammen. Så alle har noget at skulle have sagt, så der er virkelig blevet knoklet og knoklet. Og det er sikkert også oplevet derhjemme, og der er blevet terpet og terpet. Og der er blevet, jer som forældre, I har også været rigtig, rigtig gode til at få lånt kostymer og rekvisitter ud til hinanden. Så det er jeg også rigtig meget glad for. Så, ja. Så med de her ord, så tror jeg, at jeg vil have den fornøjelse at byde jer rigtig hjertelig velkommen til Ivan Olsens eventyr. Marianne. Og så vil jeg huske at sige, at der også er kaffe og te og kage bagefter. Fra forældrerådet. Når Ivan også kommer i skole i dag, jeg synes, at i dag, lille Ivan, kan du overhovedet lære noget? Ja, kan du overhovedet noget? Se, Ivan, hvad står der her? Nej, det er da G. Ja, G som gummitarsen. Hold op med det, det er heller ikke kloge. Ja, hvad står der her? Jolly, lille Ivan, må du se dine muskler? Lad være, hold op, jeg har slet ikke muskler, det ved I jo godt. Lille Ivan, lad os nu bare se dine muskler alligevel. Det kan jo være, de er vokset. Jeg har vokset siden i går. Hold op med det pjek, det er sådan der, det er slet ikke så stærkt, bare fordi jeg træder sammen. Ja, du har ret, Bette Ivan, dine muskler er større end fugleklæder. Så slap Ja, lige så slap som en pige. Må vi så lige være her? Vi kunne godt klare det, hvis vi bare flere piger. Du går med tager, så vil du gerne have taske igen. Har du god madpakke med i dag? En madpakke. Du har måske ikke selv en madpakke? Der er nok ingen, der giver os noget madpakke til jer. Kan I se, hvad der er i hav? Og vi er trætte af jeres madderier. Du går med tager, så skal have lidt vand. Ivan vil da gerne Ja. være med. Nej, Ivan vil da gerne være med. Så
Selvfølgelig de gummitasser der med. I er bare for dumme alle sammen. Sig du noget til dem, Ida? Du gummitasser skal have lidt vand. Ja, buksevand. Hahaha, du har tisset i bukserne. Lad være, hold op, jeg gider ikke mere. Jamen, det gør godt. Jamen, vi gider godt. For det er så nemt at drille, og vi bestemmer. Ja, vi bestemmer. I bestemmer ikke noget rent klokken snart. Jeg siger det bare til læreren. Det gør vi ikke en skadehang. Du er nok kærester med gummitassen, var? Kæreste med gummitasser. Oh la la. Godmorgen, sæt jer ned alle sammen. I dag skal vi skrive eventyr. Okay. Kan I huske, hvad et eventyr er? Jeg siger det. Det er fantasistor med prinsesser og flotte prinser. Ja, det er noget af det. Benny, sæt i foden over bordet. Kan I huske, hvordan et eventyr starter? Der var engang en dreng, der altid ville buksevand. Rigtig bøv. Det starter med, at der var en gang, og så skal I huske, at hovedpersonen skal rejse ud og skal klare noget 3 gange i skål. Alt det har vi snakket om. I dag skal vi skrive et eventyr, hvor hovedpersonen møder en heks og får 3 ønsker opfyldt. Så nu er jeg sæt det frem og gå i gang med at skrive. Jeg har glemt dyr. Det er altså for nogle dyr, der får lov. Jeg gider ikke slå prins og prinsesser. Nej, Benny, det behøver du heller ikke. Der må gerne være fra lov uhyre med et lille historie. Du skal bare huske heksen og de 3 ønsker. Ja. Ja, og et monster, der slår heksen ihjel. Ja, Dracula slår heksen ihjel. Der kan skrive en lille pige, der blev prinsesse, og som møder rigtig sød prins. Ja, jeg skriver mig lidt. De skal også skrive. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive. Det er så kedeligt at skrive. Kan jeg lave noget andet? Nej, i skolen skal man lære det, der står i bøgerne. Hvorfor det? Det står vist nok i loven, og loven skal vi følge. Kan du så ikke bare lave lidt op på loven? Nej, det går ikke. Kom nu, du kan godt. Skriv noget af det, du drømmer om. Jeg drømmer mig aldrig skulle gå i skole mere. Du har slet ikke skrevet noget. Jeg synes, du skal blive inde i frikvarteret og skrive lidt på din eventyr. Så er der fred og ro. Slet ikke noget som helst. Jo, du kan godt. Kom nu. Skriv noget, og jeg ser det næste time. Andre driller ham hele tiden. Bare han var stor og stærk og rigtig sej, så ingen drillede ham mere. Ude i skoven møder han en heks. Hej, er du ikke bange for mig? Nej, jeg er bange for de store dreng. Buksevand er næst blod og den slags. Men jeg er ikke bange for sådan en som dig. Det var da mærkeligt. Jeg er en heks. En vaskeægte heks. Mand, sådan en vaskeægte heks har jeg aldrig mødt før. Min far siger, at der slet ikke findes rigtige hekse. Nå, siger din far virkelig sådan? Ja, han siger altid med hekse er rene studer. Din far er vist en gammel vatnisse. Så kan du få et ønske opfyldt. Mand, jeg er jo nok heldig, så jeg ønsker mig. Hov, stop. Et ønske er ikke bare en ny cykel eller mange penge. Det skal være et ordentligt ønske, så tænk dig godt op. OK. Jeg
skål. Der. Jeg skal bruge lidt pulveriseret isbjørnsklo. Lidt elefanthud. 1 deciliter stærk øl. Og et lille drys chiliknæver. Sådan. Værsgo og drik. Nu er det ikke været nogensinde mere. Nu er du under frøsnapper. Hvis du har brug for at komme tilbage, skal du bare på til denne fløjte. Så mødes vi igen. Gemmersbag. Hvor bliver de bedte rødder nu af? Jeg trænger til nogle at grille. Jakob, hvorfor gemmer vi os altid på Orla? Jamen, han er jo farlig. Hvor er de henne, de små drenge? Bare en enkelt lille dreng, jeg kunne rive lidt i håret. Ja, Orla ser farlig ud. Han er helt hvid i hovedet af alt det tykkegummi, han spiser. Og også lange ting i fingre, så han prøver til det nye år i håret. Nej, han kommer herud. Nå, dig! Ja, du får en fætte lort! Nej, du må ikke give mig håret. Du må ikke slå, vi er små. Ja, jeg bedte lige til at drille lidt. Ja, hvad vi har gjort dig noget? Vi har ikke gjort dig noget, din tykkegummi, knaskende, lemmedaskende. I må blive de målinger nu af! Jens og Jakob kommer væk fra Ole Frøsnapper, men lige ind i smedens have, og smeden er ikke meget bedre end Ole Frøsnapper. Hvad laver sådan nogle små skarpe i min have? I er måske på æblerøv? Det gør de nu. Vi skal bare fyre af, hvor det er hårdt at være lille. Du ved, hvad jeg gør med små æbletyr som jer? Jeg tæver dem! Men jeg vil ikke tæve et æble. I stedet for kan I få lov til at grave orm op til min høns. Okay. Spæren står ved gangen af hønsehuset. Grav 100 orm op til mine høns, om det kommer også jeg ved at lave.
Jens og Jakob synes ikke, det var særlig sjovt at være bette. Og nu kom Orla sjoskende, hvis ikke de var så små, ville de give ham noget ordentligt nogen fra. Der er Orla igen. Kan vi bare ikke blive fri for ham? Jeg har en idé. Bare fortsæt. Du er nok umorbarlig, lille spællejs. Ja, det er ikke så tosset. Det er Bette Bjørk. Hvad er grund så travlt med? Vær stille. Det er nemlig en hemmelighed. Ja, vi må ikke sige det til nogen. Nå, hvem siger det? Smeden sagde, at vi ikke må fortælle det til nogen i hele verden. Fortæl mig det, ellers tæver jeg jer, når jeg kommer ud igen. Vi må ikke fortælle det til nogen, for så bliver smeden rasende. Nej, men fortæl det nu. Vi graver et skat op. En, som smeden har gemt i jorden. Den, der graver den op, får halvdelen af skatten. Hold da i ferie, mand. Er det en stor skat? En kæmpe stor med guld og ædelsten og alt den slags. Jeg må grave nok. Vi er også alt for bedte til det der. Jeg kan gøre det meget hurtigere. Det tør vi ikke. Vi får en krone, hvis jeg havde meget grave. Okay, så vil jeg godt få lov. Den er fint. Vi bliver spade. Hvad laver du, Jakob? Graver? Hvad er meningen med at ødelægge min hønsegård? De to drenge sagde, at jeg skulle hjælpe dem med at grave skatten op. De var også alt for små til det der. Ja, de var små, men det er du ikke. Du har lige præcis den størrelse, jeg holder allermest af. At give en varm endefuld. Nej, De kan vente sig, de bedte drenge. Næste dag sidder drengene i Jakobs have og leger. De ved godt, at Orla leder efter dem, men de håber, at han ikke ser dem. Men Orla er bred, så han giver ikke op til det. Gad vide, hvor de gemmer sig, de bedte rødder. Jeg kan mærke, at de er her i nærheden. Jakob, ham du ved, leder nok efter os. Ja, så må jeg blive her. Så kom herind igen. Det her er lige sikkerhed. Før du slog bananerne lige ned til købmanden og hente 2 kilo kartofler. Mor, vi har ikke tid lige nu. Sluder og brøv. Stedet med jer, og det er en far. Der går et vildt næsten ud på stien. Sluder med dig. Sted med jer. Stedet med jer. Her er penge. Af for Søren, Orla er stærkt derude. Ja, hvad skal vi gøre? Jeg har en idé. Hvad for en idé? Vi klæder os bare ud som en gammel mand. Mand, hvordan gør vi det? Det er den let nok. Du kravler bare op på min ryg, og så tager vi en frakke og hat på. Så går vi gennem byen. Og så går vi igennem byen og ligner en gammel mand. Nå, Jakob, du er god til at få idéer. Kom. Når jeg fanger lige 2 bedte lorter, så kan de bare vente sig. Ja, der er Orla. Løb dog, mand. Det kan du sagtens sige. Prøv at gøre ham bange. Hvad løber du rundt efter, knæk? Noget særligt. Nå, du løber vel ikke rundt og fanger de søde små drenge, hva'? Nej, jeg leder efter minut. Det passer slet ikke. Du har slet ikke nogen hund, knæk. Hvor ved du det fra? Jeg ved alt om dig, knæk. Du vil fange de søde små drenge. Adieu! Nå, sådan er det jeg to bedtelorter, der griber en gammel. Vi skal ikke sagssuge, hvad du vil tage.
Hvad var det der? Det skal ikke være små kyllinger. Hvad skal jeg gøre? Det vil gøre. Hjælp! Og jeg bøtte, ellers skal jeg give dig noget at skrige over. Jeg har en idé. Nej. Jo, det er det, men sandt så. Nå, jeg vil ikke mere. Ole fløjtede i heksens fløjte og blev med lydens hast ført tilbage til heksen i skoven, og han er igen blevet Yvemus. Nå, du kom tilbage igen. Var der ikke noget ved at være stor og stærk? Hold op selv, der fik jeg køreskyld for en masse ting. Sådan kan det gå, hvis man ikke kan være god ved hinanden. Men det andet Må var jeg ikke... ikke få et nyt ønske? Må jeg ikke få et nyt ønske, for det andet var ikke et godt ønske? Det ved jeg ikke. Du har allerede fået ét ønske, og det må være nok. Kom nu, lad mig få et ønske til. Jeg har oplevet noget helt andet. Det, Okay, okay, tænk dig nu godt. men tænker du godt om? Ja, ja. Bare lad mig komme afsted. Hvad skal jeg ønske mig? Hvad kan man ønske sig? Der er så mange ting, hvor er det svært. Og jeg kan opleve Og jeg kan opleve noget helt andet. Det kan man nok lade sig gøre, men du kommer ikke men det til bliver ikke stor. Men du bliver ikke stor og stærk. Ok, bare lad mig komme afsted til et helt andet sted. Jeg skal have brygget en særlig heksdrik. Et glad udlægsel. 2 søsipiller. Et svalæg. Og lidt flokkebrænderi. Sådan. Og du flyver afsted. Og du flyver afsted til helt andre lande. Nu er du ikke mere. Nu er du ikke mere i Vanosen. Nu er du faktisk på kort. Og de sidder og keder sig foran bilen.
verden, men ingen vil have ham med. Men så kommer tæppehandleren gamle i klassen forbi. Hør, hvad sidder du her og hænger efter knæk? Hvorfor er du ikke nede ved brønden for at drille kronerne, ligesom de andre drenge? Fordi jeg tænker, Nå, du tænker. Der kan man se. Hvad tænker du på, om man må spørge? verden. Det var min sanden ikke så let. Nu har jeg tænkt på en dag, hvor folk siger, at jeg blev en klog i gang, men der er ingen, der vil have med i verden. Nej, det tror jeg gerne. Folk her er gjort af nogle færdighoveder. De tænker ikke på andet end deres vandpiber og deres brænding. Hvis du går ud i verden, så følg blot mig. Hvad siger du? Ved du, hvordan jeg kan komme ud i verden? Rolig, knæk, rolig. Pas på, at du ikke vælter mig. Jeg er næsten ikke til at rejse op, hvis jeg falder. Ved du, hvordan jeg kan komme ud i verden? Skal du fortælle mig det? Stille, stille. Verden er fuld af ondskabsfulde folk med lange ører. Kom med hen til min butik, men lad være med at råbe op. Ja, det må du gerne låne, Knække. Jamen, det er jo bare et tæppe. Men det er ikke et helt almindeligt tæppe. Nå, hvad er det så? Det er et flyvende tæppe. Nå, Og flyvende til. Hurra! Øj, det flyvende tæppe. Hurra! Stille, stille. Verden er fuld af Folk med ondskabsfulde lange ører. folk med lange ører. Sådan er det tæppe. Og sådan et tæppe skal man passe godt på. Du må låne det. Må jeg godt låne det? Ja. Jeg er blevet for gammel til at flyve mere, og jeg har set meget af verden. Nu er din tur. Men husk nu, hvad jeg har sagt. Pas godt på det. Jamen, det skal jeg. Fuld af glæde og iver, men jeg vil dog vente til næste dag med at rejse. Lige så snart vi står op næste dag er klar. I dag rejser jeg ud i verden. Hvad for noget? Du er ikke mere i sludder, Du er dreng. ikke mere en sluderdreng. Han sin før på skole. Jeg vil høre mere om at rejse ud i verden. Men jeg rejser nu alligevel. Og hvordan har du tænkt dig at gøre det? Så man skal tænke dig at flyve. Hvad? Ja, det er nok. Jeg vil flyve. Hvad for noget? Lad mig købe en gammel far til en dårlig valg. Nej, du bare på et flyvende tæppe. For dit flyvende tæppe. Og du Åh, fører du knæk. skørknæk. Ved du ikke, at flyvende tæppe slet ikke findes? Åh nej, hvad jeg i den vis grad har gjort, siden jeg har fået sådan en tåbelig søn. Ej, du er den mest uduelige, som jeg nogensinde har. Nå, desværre også mindst. Hvad er noget, det du ikke? Hvad skal det dog ikke? Det ved jeg ikke. Hør, det er for alarm. Se engang. Skørknæk på resten mig. Nå, og hvad så? Jeg siger, at knækken påstår, at han flyve på tæppet. Hvad giver du mig? Det er ikke snak. Flyve på tæppet. Nå, det vil han. Og hvad så mod det din gamle nålepude? Nu skal jeg sige dig en ting. Hvis Hodja virkelig har tænkt dig at flyve, så lad ham dog rejse ud i verden. Knækken holder godt at lære noget. Ja, netop. Han skal i skole. Nej, han skal ud og flyve. Kom her, Hodja. Men det kommer ikke at starte folk med vasker og frisører. Så, nu kan jeg godt være begyndt at sende afsted. Opfatte ordentligt og ikke noget med at drille fredelige folk. Jamen. Her er lidt mad, så du ikke sulter. Tak, mor. Tak, mor. Det er kønt, Tæppe. Pas godt på det. Ja, mor.
det så både sulten og tørste. Hen og aften og hold til øje på et langt rum. Det er selv et pæne bord som bådsten. Et stykke uden for byen. Lander holdt til at gå ind i motellet. Vi går ind over tasken. Må jeg godt få lidt vand? Hør det engang. Hvor har du fået det tæppe fra? Hjemmefra. Der er ingen børn, der vil tæppe. Du er stjålet det kan. Hvad må vi sker her? Nej, det er mit tæppe. Nej, det er mit tæppe. Så var der stoppet på at stjåle det tæppe. Hilmer det tæppe. Hilmer, det er din 20-knægt. Tæppet er mit. Tæppe er mit knægt. Vi stjælte det vand til at lede det vand. Det er løgn. Det er løgn. Jeg vil lige se, hvad der sker. Hvad? Er det måske ikke rødt tæppe? Jo, det er det der. Når det er mit. Når det er rødt tæppe. Når det er rødt, så er det mit. Det vil bestemt være dit. Godt. Så ser jeg din grønne 20-knægt. Forsøg med dig. Flyv tæppe. Jeg vil vist hellere følge den dreng. Jeg vil vist bedre på en anden gang. Men jeg er stadig tørstig og sulten, og der er ingen, der vil give mig noget. Og til at gå rundt i Peach for at få lidt at spise og lidt vand. Men ingen vil give noget, så var til efterhånden godt træt og sulten. Den lumske rotte følger lige halen på ham. Hehe, den lille dreng har et tæppe, og han er sulten. Jeg kan skaffe mig. Han har et tæppe. Det er vist et særligt tæppe, det kunne jeg godt tænke mig at lære mig på. Men jeg må passe godt på, for han er ikke stum. Roderne her, jeg kan se, du er meget sulten. Og den kan jeg se. Den kan du ikke se. Jeg har meget gode ører, at din mave rumler over dine tarme skriger. Jeg kan ikke høre noget. Jeg har meget gode ører. Følg blot med mig, ædle herre, skal jeg så godt måltid til dig. Jeg har ikke penge. Det gør jeg noget meget gæstfri her, kan I få meget gæstfri. Det har jeg ikke meget magt til. Hver gang jeg skulle dømme det, hvad fik jeg ikke til? Hvad er det for nogle usle folk, du har mødt ind i? Kom bare, ædle herre, kom bare, og bliver væk i dit tæppe, penge. Ja, sulten og tørstig er I jo. Koa. Hvad skulle det være? Det er at drikke eller spise. Vi har dejligt blomgrønne og 2 oksebrød. Det her skal vi have det bedste mad og noget godt spil. Så bring noget I har. Ja, det var ikke så rart, og jeg kunne ikke forstå, hvad jeg sagde. Og jeg tænkte bare på sig selv. Godt, jeg ikke lever der, men jeg kunne godt bruge tæppet. Man kan ikke få alt. Man må vælge. Lad mig få et ønske til. Jeg vil gerne have nogle venner. Jeg vil bare gerne have nogle venner. Lad mig få et ønske til. Det ved jeg ikke. Du har allerede fået 2 ønsker. Det må være nok. Jeg tror, man skal få 3 ønsker opfyldt. Så kom nu. Så er det sidste ønske. Så tænk dig godt op.
2 hjerteblade. Et lille bær glædesbrus. Og lidt karamelsovs. Det smager godt. Ja, jeg synes, det er dejligt. Nu har du fået på hjertehuset sammen med alle de andre rødder.
I var den mand, der var morsom. Og han skal ikke have sagt. Ja, han er en stor. Ja, du er ikke mormand! Hvad er det med, der skal sidde der står? Jeg kan tage det selv. Jeg er mand. Jamen, sød der står dog. Jeg er ikke sød! Jeg er blevet bestjålet! Så tæller jeg lige, til du måske ikke hjælpe. Min pibe er væk! Hvis du skal åbne min pibe på bordet nu. Måske er den lagt et andet sted, og så glemmer det igen. Jeg glemmer aldrig. Jeg ved, hvordan jeg kommer til. I stedet for piben er afskyeligt bræk. Der står haha, hilsen fra løbehjulstyv. En løbehjulstyv. Det er mærkeligt. Skal jeg ikke prøve at fange ham? Okay, Hvad? først skal vi lige hjem og lave lidt karamelsovs. Det er med. Er vi med? Kan du godt selv lave det? Jeg vil lige bare anbefale dig ud. Du er en rigtig guttermand. Guttermand og karamelsovs. De er altså unge nu og dag. Det var en god karamelsovs. I dag skal jeg i skole. Måske kunne jeg selv finde på en fidus. Jeg vil prøve noget, jeg læste om i en bog. Hej bror, skal vi lege sammen? Hej Lille, det ved jeg ikke rigtigt, for noget vigtigt, jeg skal ordne. Jeg vil gerne være med til at Ordne det der. ordne det der vigtige noget. Lille, altså husk nu ikke på bane. Nå ja, det bliver med helt der skal vi. Jeg skal få en fidus. Bare vent og se. Bare vent og se, men det er smadret farligt. Der, det er står. Hvad skal vi her? Vi skal få en fidus, vi skal også få sov. Hvad er afsporing? Ja, afspor på tog til kødsbordet. Hvorfor det? Det er noget, jeg har læst om over at lære, at jeg får masser af tog. Helt vildt afspor. Hvordan gør du det? Det ved jeg ikke rigtigt. Det så jeg ikke om det. Måske kunne vi lægge en sten på skillerne. God idé. Det er nok så lidt over med. Det bliver så nok et ordentligt brag. Der, nu kommer det. Hold da kørende. Hør, drenge. Hvad laver I? Vi har fået sgu et stå. Men det kørte ikke spor. Hvad for en bomber? Bomber skulle vi bruge. Bomber? I to har vi sikkert opfundet de varme tallerkener. Nej, jeg har ikke. Kom, du vil hjem til mig, eller kan du? Det er nødt til, hvad det er. Ja, det ved man hvad er. Og det smager godt. Det ved jeg ikke. Tyveri! Er der sket noget igen? Og der er sket noget! Jeg er blevet bestjålet! Nu igen. Det lyder spændende. Det er så spændende. Det er helt ikke spor spændende! Jeg er skyldigt! Så er det typen, der står. Hvad skal han? Han tog min mobiltelefon. Hvordan så han ud? Hvordan så han ud? En lang behøvet fyr med skæg, og han lavede den frem til mig. Hvor spændende. Læs det. Haha, der fik jeg din mobil, din løbehjulstyv. Ham så det godt. En halv tønd fyr. Ja, han suser med at gøre for en løbehjul. Det bliver sgu mere og mere spændende. Ham skal vi nok fange. Bare det. Hvor spændende, hvis I kunne fange ham. I kan rette og hoppe alle sammen, før jeg kan overhovedet ikke fange løbehjulstyv. Ja, det skal vi nok prøve at se. Jamen, først skal vi sgu lige have lidt gammel sovs. Lille altså. Ja, bare lige finde hende også, hvis det kommer. Hey, bror, hvad er det for en fløjte? Den ser sgu spændende ud. Nej, det er ikke fløj! Heks, hvor er du henne? Heks, hvor er der henne? Altså, det var ikke min skyld. Jeg er jo ikke tilbage. Har lige så mange gode venner. Har lige så sjov. Heks, kom fri fra. Men heksen er der ikke mere. Heller ikke hendes vogn eller hendes føde. Det var kun en sort plet i græsset, hvor ens havde været. Iben Olsen er ked af det, og ved ikke, hvad han skal gøre. For han vil tilbage til skolen. Jeg vil ikke. Jeg vil ikke trænes mere. Han vil ikke være en lille
eventyrrejse og oplevet en masse spændende ting. Jeg kan jo skrive og tegne mit eventyr. Line løber tilbage til skolen, frikvarteret ikke og Ansette så også kommer ud. Jakobine. Skriver du et eventyr? Ja, jeg troede, jeg skrev kærestebrev. Rolig nu, vi er dine venner, må vi se. Kom nu. Har du allerede skrevet 80 for selv? Nej, jeg har tryllet dem fra. Og sikkert nogle flotte tegninger. Der er bare engang en dreng, der altid fik bukserne. Så han ville ikke være i skole mere. Han løb ud i skoven. For han var en tøsedreng, og han hed Gummitarse. Ja, og han kunne klatre i gummitræer. Gummitræer? Ja, tykke gummitræer. Tykke gummitræer. Tit vil du læse videre, Rita. Her mødte han en heks, der gav ham et ønske, men det skulle være et særligt ønske, så han ønsker at være stor og stærk, fordi han kunne drenge. Nå, lige så stærk på. Jeg tror ikke, at det var sjovt at være stor og stærk. Så han blev dårlig frøsnapper, så fik frøerne ned med små, men de hele tiden gav og slog ham. Er der ordnet noget tand der? Ja, ligner det nogen, I kender? Jeg som Signe og Benny, se. Ja, lidt skyde. Hvad skal du mere? Drengen fik et nyt ønske hos heksen, at blive en radio og pjort, der fik et tæppe af gamle græsser og til at finde Et flyvetæppe? Nej, det kan man da ikke. Jo, hvis man bruger sin fantasi, kan man meget også flyve. Hvad skal der så? Prøv at vi stiller på tæppet, og en af den der søde ved højre der. Det er da ikke rart. Nej, det er aldrig sjovt at blive drillet. Sæt jer ned, der børn. Liva har skrevet et eventyr, det er langt og spændende. Jeg ser bare her. Der var engang en overladt hot der. Ja, det ser meget spændende ud. Hvordan slutter det eventyr i land? Drengen fik til sidste ønske hos heksen, og han blev på ved hjørnehuset. Og her lærte han en masse fiduser og fik mange gode venner. Hvad er det for nogle fiduser? Er de gode? Ja, jeg er rigtig gode og slipper ligesom karamelsår. Jeg elsker karamelsår, og jeg elsker fiduser. Det er meget spændende. Det er et meget spændende eventyr, du har lavet. Og sikkert nogle flotte tegninger. Hvem er det på løbehjulet der? Det er lært af løbehjulsjorden, der var rammegade. Du er altså fuld af skøre idéer og gode historier. Du kan meget mere, end du tror. Ja, når man bare bruger sin fantasi og tror på sig selv, så kan verden se helt anderledes ud, og man kan komme langt omkring. Ja, det er helt rigtigt. Det er så man flot i det. Nu skal jeg andre også. Så kan jeg se, om jeg er færdig. Ivan, kan du ikke hjælpe mig? Jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive. Jeg har ingen fantasi. Ivan, du skal også hjælpe mig. Du er så god til at digte. Nej, Ivan, du skal hjælpe mig, for jeg har slået heksen ihjel. Ivan, hjælp mig. Ivan, Ivan, Ivan!
kage og sådan, og jeg tror, de vil gå ned og lede det lidt sådan. Så jeg vil stoppe lidt af at gå om til ungerne og hjælpe med at smike af og sådan noget, ikke? Men ja, det kommer de der jo.